Der er mægtigt lys i fjerde bud, som viser os til rette, til den dag, hvor vi skal hvile ud, når vi er blevet trætte. Ja, syvende dag var fra starten af den dag, som Gud velsignet, og på vor jord, hvor mennesker bor, der samles folk omkring Guds ord. Og var her for skaber Gud og stod hver sabbatsdag. Ja, da alting var som allerbedst, og mennesket var i eden, gav vor Gud det, som bliver menneskets test. Han gav den sabbatsfreden. Vi får Guds fred og Guds kærlighed, besejler selve Hver sabbatsdag.
og når